Jeg sidder her sammen med Henrik. Henrik, han er fan af Søren Ryge. Hvorfor er du det? Men Søren Ryge, han har en utrolig dejlig stemme. Jeg elsker bare, han snakker det lige til at sove på, sådan noget der. Det er utrolig dejligt. Ja. Henne? Hvor er han henne? Der er han! Der er han sgu da!